Så her lige find ind i en stilling, hvorfra du kan meditere, hvorfra du kan sidde stille de næste cirka 15 minutter. Så godt du kan, så vidt muligt den her ranke ryg og det åbne bryst. Men uden at anstrenge dig eller holde dig. Og det er lige præcis den her balance, vi gerne vil finde ind i. At være rank og åben, men ikke holdt eller spændt. Så lige find dig til rette i en stilling, der fungerer for dig. Rigtig godt. Og hvis ikke du allerede har lukket øjnene, så bare lige at lukke dem blidt i. Og nu de her gode, dybe, lange vejrtrækninger ind gennem næsen. Og slippe der ud igennem munden. Og for hver af de her dybe, lange vejrtrækninger, som om du lander tungere og tungere ned mod dit underlag, ned mod jorden. Og nu det med at ankomme her i mørket bag dine lukkede øjne. Bare ankomme i den her nærhed og intimitet med dig, med kroppen, du sidder i. Og helt almindeligt, hvis sindet nu her, lige omkring hvor du lukker øjnene, bliver lidt ekstra aktivt. Det kan også være, at det var det i forvejen. Men at det først er nu, du opdager det, lægger mærke til det. Og egentlig bare lad det være aktivt. Bare lad det være, hvad det er. Egentlig bare et sind, der går lidt rundt om sig selv, som en hund, der skal til at lægge sig i en kurv. Og bare lige at lade det, bare lige lade det løje af. Og lige så stille mere og mere lande i kroppen. Så den her oplevelse af tyngde ned mod dit underlag. Kontakten der fra din krop til puden under dig, græsset, sandet, madrassen, hvad end. Bare lige at opleve det felt. Og
Og sådan en overgivelse til tyngdekraften, altså det princip, der allerede gerne vil trække din krop lidt dybere ind og ned. Og åndedrættet. Oplevelsen af åndedrættet. At det lige så stille strømmer ind og ud. På en indånding, hvordan maven, brystet, skuldrene løfter sig en lille smule. Og på en udånding, hvordan det sænker sig igen. Løfter sig en lille smule. Sænker sig igen. Tyngden fra kroppen og bare lige oplevelsen af åndedrættet. Og mere den her komme til stede i kroppen. Så godt du kan fra sådan en mild nysgerrighed. En let venlighed. Stille åbenhed. Vær sammen med kroppen. Dens følelser og sansninger. Energier. Små niv eller hvad end. Og bare lige inde i dig sådan et ja. Til at læne dig ind i den her pause. Bare lige at lade pausen holde dig for en stund. Og det her ja til fuldstændig at være sammen med dig, være hos dig. Bare lige helt at slippe alt det eller alle dem rundt om dig. Og blive her. Hos dig, i dig. Lige nu. Og det er bare et bevidst åndedræt. Og du er her nu. Hos dig. I kroppen. Åben, venlig og nysgerrig med hvad som er. En overgivelse ind i væren, en overgivelse ind i pausen. Ingenting at fikse, styr på eller gøre.
være. Og det er kun os alle sammen hver især, der fuldstændig kan være sammen med kroppen, vi er i. Og det er egentlig bare det, den sådan har brug for. Det her totale nærvær. Jeg er hos dig. Tyngden ned mod underlaget. Åndedrættet, der strømmer ind og ud af kroppen. Og dig som åbenhed. Lidt nysgerrighed. Venlighed, rum. Bare sammen med. Lytter. Men uden at mene noget eller ville noget. Jeg er her bare. Sidde lidt her med dig. En overgivelse ind i pausen, og det er alt nok. Alt nok. Hverken lægge til eller trække fra. Bare være med det, som er. Tyngden ned mod underlaget. Åndedrættet, der strømmer ind og ud af kroppen. Den ranke ryg, det åbne bryst. Jeg er hos dig. Jeg er hos dig. Og nu lige så stille før din opmærksomhed ned i dine fødder. Og bare lige blidt føre og trække den her opmærksomhed gennem fødder, hæle, ankler, underben, knæene, lårene. Sidde der, lænden. Og lige så stille op igennem ryggraden. Underlivet. Om bag navlen. Ned op langs maven, bryst, hjerte. Forsiden af skuldrene og også lige ud i dine 10 fingre. Hen håndflader. Håndled underarme. Albuer. Over skuldre. Hals, nakke. Ansigtet der til toppen af hovedet.
op langs baghovedet til toppen af hovedet. Og fra et punkt en 10 cm over toppen af hovedet, over dit kronechakra, bare lige lån en fin lille stråle af energi, som du lige så stille indsætter, og bare lige så stille lad dale ned igennem dig, den indre krop, rense og friske hjernen, klare halsen, dit center for udtryk, videre ned gennem bryst og hjerte, solar plexus der, nederst af maven, underlivet og helt ned til bunden af ryggraden. Og herfra bare lad den fortsætte dybt ind mod kernen af moder jord. Rigtig godt. Tak for det. Og her bare lige tage et par gode, dybe, lange vejrtrækninger, stadig med dine øjne lukkede. Ind igennem næsen, ud igennem munden. For lige at sige til din krop, nu laver jeg en overgang med dig. Og herfra, når du er klar, lige så stille, åbne øjnene op. Og lige lad dem hvile mod et punkt foran dig. Bare lige lad dem hvile lidt. Og i det tempo, du er klar til, lige så stille og tage den ydre verden ind igen. Men se om du stadig kan blive hos dig. Og hvis du kan, og det er rart for dig, så bare lige sid her en stund. Bare lige det at være til. Og tak for at meditere, tak for at tage dig den her pause til dig.